Der er de farlige, det ved vi. Rigtig farlige. Så vi han er dømt. Hvad er der dømt? Nej, det er en straffespark. For hvad dog? Melberg knytter næven her. Michael Riley mener åbenbart, at der bliver holdt. Jeg ved det ikke. Ja, han mener, der bliver holdt på Melberg, men lad os nu se den i gang. Han er en kontroversiel dommer, det er han altså. Riley, lad os se her. Og Simon Kjær. Det er altså ikke noget stort straffespark til det her. Der er jo ikke straffe der. Der er ikke straffe. Løgdommer. Thomas Sørensen, kan han klare den her? Det kan han, ja! Sjælstrup, der plejer at være så godt skydende, kan ikke overrumpe Thomas Sørensen. Han drømte om, at han kunne få lov til det her. Han drømte om at tage revanche. Han har æret sig over, der ikke blev mulighed for at tage straffespark i 3-3-kampen. Stændig fantastisk redning, men nu handler det altså om fokus. Den mest målfarlige spiller, der lige har misbrugt fra 11 meter et straffespark, som aldrig burde have været dømt. Men det bliver dømt, fordi Melberg, han er dygtig til at filme. Han lader som om, han mister balancen, og derved så bliver Simon Kjærs, hvad skal vi sige, kontakt til ham. Den bliver altså gjort til et straffespark. Martin Jørgensen. Men herligt foran med 1-0. Enorm blottelse nede i det svenske forsvar. Ja, Kallenberg. Det er simpelthen en dårlig clearing af Michael Nielsen. Med nummer 2, højre bakken. Han vil sparke den væk, rammer den skævt. Kallenberg bliver liggende derinde og sparker den ind lynhurtigt. Ufortjent, men hvor er det dejligt. Tredje landskampsmål af Thomas Kallenberg, der jo altså netop er blevet opkøbt af Wolfsburg. Det fejrer han lige med sin første scoring siden 2007, og lad os nyde det igen. Ja, god opsamling af Martin Jørgensen. Rundskæv ind over, den kommer til Michael Nielsen. Hvad er det dog, han laver? Kommer Brøndby-spiller. En kommende Brøndby-spiller, der også bliver populær i FC København på den der, kunne man forestille sig. Og han vil clear den med højre ben, rammer den så med venstre læg. Herlig. Midtvejs i første halvleg. Svenskerne har brændt en straffe. Vi har fået et luskemål. Og det gynger ned blandt 3.500 roligans.